Okay, optager jeg nu eller hvad? Hvis jeg optager, så hej alle sammen. Det er Kim her, eller Mr. Krinkis. Mr. Krinky. Jeg vil streame lidt. Jeg vil streame lidt livestream den her video op. Øh, så I kan se, så jeg vil lægge den, what the fuck. Okay, jeg lægger den ud på YouTube på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige hvornår. Nu får vi se. Ja, der er ikke så meget andet at sige end jeg har startet den her YouTube kanal for et par dage siden, og det ja, den første video jeg uploader indtil videre, så det får jeg se om jeg får nogle subscribers. Og jeg vil også lige sige at jeg laver noget livestream sammen med nogle af mine venner. For eksempel Hugger Rasse, der er nogle af jer, hvis jeg tror der er nogen der kender ham. Han har også næsten lige begyndt på sin YouTube kanal, så men som en anden, der hedder Monefeldt. Så vi kender Monefeldt. Han hedder Leon, men vi vil starte en YouTube-kanal sammen, men vi har hver sin YouTube-kanal. Så det er sådan lidt op og ned om, hvad vi kommer til at gøre med det. Og så er der også det, at jeg vil streame live. Jeg vil streame Minecraft. Måske TF2, hvis det kan køre det. Så vil jeg streame måske Spore, eller hvad I nu har lyst til at kigge på. Skriv ned i kommentaren, hvad jeg har lyst til at kigge på. Så kan det være, at jeg køber det, henter det, eller streamer det, hvis jeg har det. Man kan se, min computer skal lige, så jeg skal lige lave nogle settings om. Skal se, det lagger ret meget. Men heldigvis lægger det ikke mere end Rasmus' computer. Den crasher, den crasher måske efter noget tid. Så I kan se, det er ikke den her Minecraft-verden, jeg kommer til at spille på. Ja, det er måske den her verden, jeg kommer til at spille på lige nu. I hvert fald ikke den her verden, jeg kommer til at spille på, når jeg skal se livestream. Men ja, eller bare optage, eller jeg laver en helt ny verden. I må godt skrive ned i kommentaren, hvad verden skal hedde, og skal jeg sætte bonus chest oven, eller skal jeg, hvad nu skal jeg gøre. Skriv også ned i kommentaren om hvad nu, hvor godt I synes det er, og husk at slap that like button, som jeg får fra nogle andre YouTubere, og ja, I kan gå ind på min kanal, tror jeg, og se hvem jeg subscriber til. Læg et link ned i, eller lægger hvis jeg kan finde ud af det, at jeg lægger et link til nogle andre YouTubere. Så vil jeg også gerne lige give et, kan man sige, shoutout, kan man sige. Det ved jeg ikke, man kalder det for et shoutout nu, når jeg ikke er så kendt, til Robert Samse, PewDiePie, Vanders Gaming, H2O Delirious, og ja, så er der, hvad fuck er der mere? Der hedder Louis, jeg kan ikke lige huske hendes YouTube-kanal, fuck er der mere? Så er der Robin Kaja, Robin Samse, hvis jeg ikke allerede har sagt det. Og så er der, hvad fuck er der mere? Hvad fanden skal vi det mere? Jeg kan ikke huske selv. What the fuck? Jo, XP Gaming. Jeg skal lige ned subscribe, fordi jeg har ikke nået så meget i dag. Og lige nu var livestreamer så klokken 21:10. Så jeg er først lige begyndt i dag. Og jeg ved ikke, om vi kommer til at livestream ret meget. Fordi vi skal selvfølgelig ud af tider, og sådan, hvor vi skal så livestream sammen. Sammen med Hugger Rasse og dem. Og måske, hvis jeg får hentet program, så kommer jeg måske til at spille GTA 5. Men det kan hvis jeg kan få hentet program her på min Xbox 360, Xbox Live 360, og jeg ved ikke, om jeg også kommer til at livestream noget Wii eller sådan noget andet. Det ved jeg ikke, det kommer an på, hvad I nu synes, hvad I nu vil have, jeg skal spille alt det der. Jeg kommer fra The Ghost, Mr. Deaths, GTA 5 Online har jeg. Ja,
Vannas, tror jeg. Jo, jeg mødte Vannas et par gange. Jeg har kørt med den en gang, det er det sjove ved det. Jeg kan ikke huske, om det var Vannas, eller var det nej, det var ikke Delirious, jeg tror det var Louis Vannas. Jo, jeg tror det var Jehovah. Men som sagt, jeg kunne filme i cirka 10 minutter ad gangen, fordi jeg på Bandicam, for at sige det. Og det gør vi næsten alle sammen. Men jeg vil bare sige, slap that like button, hvis I kan lide, subscribe og alt det der. Ja, vi må vel ses. Hej hej.